Sun Caliu Hotel Spa Oasis er et hotel i høj standard med rolige omgivelser og direkte ved eget strandafsnit. Man bor i kort gåafstand til det dejlige Palmanova med caféer, restauranter, skøn strand og langstrakt strandpromenade. Til hotellet hører indbydende solterrasse, swimmingpool og børnepool. Stedet har en hyggelig bar og restaurant med have og terrasse, samt havet i baggrunden. Der er mange faciliteter på komplekset, blandt andet et lækkert spa- og wellnesscenter, som kan benyttes frit, behandlinger dog mod betaling. Man bor på flotte dobbeltværelser med aircondition og balkon. Hotel Sun Caliu er for dem, der vil bo i rolige omgivelser og som ønsker en god hotelstandard.